nomineret i kategorien Årets Gamer er Rasmus Søndergaard, Beduna, Jack Style. Jeg tænker på Tosso, så Marie tænker jeg på dig. Of course, this is my town. Ved at være til stede. Politiets online-patrulje. Og vinderen af årets gamer er... Rasmus Søndergaard. Hallo. Shit. Det synes jeg faktisk var en flot tale. Det opsummerer egentlig rimelig meget, hvad der er fedt ved gaming. Jeg sidder og streamer meget på Twitch, og dem, der sidder og ser med, de ser med i timevis hver evig eneste dag. Og det lyder mærkeligt. Jeg synes, det er anderledes for YouTube, fordi på Twitch, der ender man simpelthen med at blive næsten bedste venner med dem. Og det er helt vanvittigt en følelse. Og årets gamer, altså jeg startede med at game og være sådan en lille taber, der ikke turde sige det højt. Nu har jeg så vundet en pris for det, og jeg skriger, ja tak, fornøjelse. Og vi skriger simpelthen gaming, League of Legends, skud til spillet, skud til alle viewers og alle, der har stemt på mig. Absolut fornøjelse, tak for i aften.